Ja, jeg vil bare lige sige, at hvis der er nogen, der sidder og undrer sig over, hvorfor jeg har så mange fine medaljer på, så er det fordi, jeg har været til en masse skønhedskonkurrencer. Så det er jo blevet sådan nogle stykker. For Niels, I kan nok se, at der er ikke mange. Det er kun gået ham til hovedet med medaljer. Så, men det var sådan set... Nej, det var jo fordi, det var efter krigene i 1864 og så videre. Der kom der jo en masse krigsinvalider hjem. Og så kunne man ansøge om en positiv og få lov til at lege eller låne eller få låne en positiv til verden. Så der var ingen dagpenge hen nogen steder, som vi har i dag. Og derfor så kunne man jo altså det hed, så man kunne ansøge om en positiv. Dem som bare ville være lirkassemænd, det var der kunne man lege en antikvitet, som dengang var det ikke nogen antikvitet, det er det i dag. Sådan en Batigalo, sådan en italiensk bygge i Berlin, sådan en lirkasse, det var dem, vi havde flest af herhjemme dengang. Nogle rigtig dyre nogen i dag, men sådan er det jo, ligesom vi bliver mange penge værd, og det sidder her, ikke? Og vi bliver gamle. Men der gjorde man det samme. Man kunne lege en lirkasse for 25 kroner om måneden. Men man kunne også meget let gå hen og lave en 10-12 kroner om dagen. Så det var ikke så ringe indtil, som sagt, der i 50'erne, der blev vinduerne lukket til middag, for der kom der musik fra Vivex i radioen, og så var der ikke plads til hjemme. Så kunne han godt gå hjem og lægge sig, og det var der, det hele begyndte at gå galt. Så ja, derfor går vi ikke ud så meget midt under middagskoncerten. Ja, nu findes det jo ikke mere. Nå, vi tager lige en lille sød sag her, som viser, hvad man også kan med en lirkasse.